Halløj, og velkommen til mere arena. To arena-videoer i træk. Ja. Yeah. Så en mener, vi bare skal spille normalt duo, men nu han har meget lyst til at spille arena. Det var han blevet sådan lidt... Ikke afhængig af, men... Fordi han er mere afhængig af det der spil, der er det normale. Men han kan bare godt lide, at man får liv på kills. Det kan jeg også godt. Og der ikke er UFO og sådan nogle ting. Og det kan jeg også godt lide. Ja, grunden til, at jeg helst ikke ville have spillet det i dag faktisk, det var fordi, at jeg vil gerne vente lidt, så man kan spille sådan lidt senere. Fordi når man først kommer op i divisioner, jeg er jo ikke lige verdensbestspiller på nogen måde overhovedet. Så bliver det sådan lidt for svært for mig nogle gange. Specielt når man ikke har en så god penge og sådan nogle ting. Man kan ikke tage nogen væk, så det er svært at nakke folk, synes jeg. Og det måske bare en dårlig undskyldning, det kan også godt være. Men jeg har dårlig penge, føler jeg. Men ja, så derfor vil jeg gerne have ventet lidt, men nu vil jeg meget gerne, så vi tog lidt nogle games. Og startede det meget skidt, gik lidt bedre til sidst. Og så lidt mindre dårligt, lidt mindre godt til allersidst. Ja, I kan bare få det hele at se. Så lad os bare komme i gang. Jeg har fundet to toxic personer herovre. Du er toxic? Ja, men de stod og grinede og lavede eldans, så joined jeg med eldansen. Wow! Jamen det må ham, der stod eldans af mig, så må jeg godt eldans tilbage. Okay, det må jeg gerne, det er reglen. Jamen, det plejer da ikke at være en eldanser. Nogle gange. Jeg dør her. Oh my god. Jeg blev pickaxed, fordi han holdt mig ind i et hjørne, og jeg havde ikke... Du havde at se det. Jeg havde ikke nogen nødvåben heller. Han lover så. Det er lidt risky det her faktisk. Det er cheeky. Og pace off. It's my bush. Nå, der går en op i tårnet. Correct. Jeg kan ikke nå først. Ja, men jeg bliver nødt til at drikke min. Okay, han er cracked. Nej! Han er 1 HP! Han er 1 HP! Jeg har skadet ham 86! Ej, det er en logo. Hvis jeg havde haft en grøn tag der i stedet for en grå, så havde det været nok jo. Ja, vi havde også en grå. Nej. Nej, det var faktisk godt, vi røg ud så tidligt. Vi mistede 5 elo. Ja. Det gør ikke nogen forskel. Nej, men det er godt. Vi skal nedad. Vi skal nedad. det er ikke road to champ. Det er road til 0 point. Det kan man ikke, men det kunne være fedt alligevel. Når man først har fået et vist antal point, kan man ikke komme under det, eller? Nej, det er vist... Altså, fordi vi er begyndt at miste points ved at sådan starte game. Men i de første divisioner, der mister man ikke points. Okay, hvis du lige... hvis du skaffer... Jeg har guld. Der er en ude på målet. Okay, du kan købe en lilla skar. Det er 100 guld. Han er jo meget nøgen, ham der. Det ved jeg egentlig ikke, hvorfor man må. Ja, han har ikke set dig. Nu har han set dig. Men han smager altså også. Jeg tror, vi skal lade mig gå i hovedet på sådan folk med det samme, når vi ikke er lootet op. Ja, men jeg vidste ikke, han var der. Ah. Han har så skjoldt nu, jeg holder. Han har også skjold før, så han er også bare fuld nu. Oh. Han er for fuld skjold, ja. Når du sagde, at han var nøgen, så forstod jeg som om, at han heller ikke havde skjold. Så tænkte jeg, så havde jeg måske en chance. Nej. Hvis ikke, det er fedt, han var nøgen. Ja, jeg kan godt se det. Jamen, så forstod jeg lige, hvad du mente. Det er bare, altså, der er jo ikke de der gode kikser. Eller de er der vel, men der er ikke de gode våben i det, jo. Vil den der, eller der? Jo. Okay. Nu siger du, at der ikke er de gode våben i. Altså de der scannere der, men det er der jo så. Fordi at scannerne er der ikke, så får vi jo lige præcis, altså der lander nogen over. Ja, men så det eneste våben, der kan være i, er det ikke de der andre nogen der. Det er puls af jeres ting. Han er meget low, meget low. Et HP, et HP med SMG. Har du med? Jo. Jeg tænkte, du hører ikke, at livet. Nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke blivet skudt. Ty. Jeg står og gemmer mig vandtrap. Et HP. Og der var den sky, jeg ikke fik sidste game. Perfekt, der er pixel. Easy lineups. Kom så. What? Dommer? Jeg tror måske... Er der ikke RPG med i arena? Jeg tror, den har måske givet os RPG af begge to. Mange rockets var der. Er det sat med game? 4? Ja, jeg tror, der var 2 RPG'er i, men fordi at de ikke er i arena. Ah.
Det... Ja, det er faktisk lidt skam. Altså, hvad skal en mand gøre for at få en shotgun? Jeg synes, kunne det begynde at blive lidt irriterende. En grå shotgun! Det er også det eneste, jeg har haft i dag, så det er jeg vant til. Skønne! Ja, jeg tager medkit med, for en sikker skønne. Jeg tog medkits med. Åh, jamen, jeg kan ikke bruge den til noget, for fanden. Wait. Sådan der. Save the lama! Wow! Han har også bare grå. Hvorfor er det kun grå shotguns, der i det her arena noget her? Det har man også! What the fuck? Det er grå shotguns. Stærk. Det er okay. Altså, hvis alle de andre også bare grå shotguns, så er det fint nok. Ja, så kan det være lige meget, jo. Ja. Men det er noget, der siger mig, at det har de ikke. Er det en blå shotgun? Nej, jeg mangler 3. Det er en blå, ja. Ej, den blå shotgun. Let's go! Der er en blå pump til dig også. Let's go! Okay. Fjærds for den afstand er også damage. Det er det da. Den ligger der også kist. Det er et våben. Det er det. Det er en lille pump. Det er jo eller også et våben. Eller hvad hedder en lille tag? Jamen det er, ja, det er også et våben. Så kan de jo bare komme ind i Bechis. Ja. Oh shit, okay, så er der to på mig. Hvad fuck sker der? Den ene, han er 1 HP. Oh my god. Så meget for den big tag. Jamen helvede, mand. Jeg synes altid, du ender i sådan en... Lidt for langt ind i en fejl. Wait. Jeg ramte... Jeg... Ja, okay. Du ramte forkert, men det var godt. Du ramte ham for 110 derfra. Nu siger jeg mig, at jeg måske ramte dem begge to. Men kunne det jo ikke fordi, jeg går ind i fights. Nej, det er rigtigt. De kommer til dig. Og der er to. På cykeltur. På en dage. Okay. Hvad ved I de busker? Jeg kan høre nogen ind i busken. To mand igen. Det er også der plejer at være busgamers. Altså hvad fanden er det her for noget? Jeg spiser lige healing. Nok en. Hold. Hvad så den anden? Hun fjerner kraften med den busk. Wait, hvorfor? Nu er det vores tur til at være busgamers. Oh fucking. Jamen jeg var da sikker på, at du ikke var typen, der havde den der. Jo. Jeg tænkte, der er en eller anden idiot, der render rundt der. Lige bag os. Ja, Big Chill. Du kan tage det med, eller så kan vi gå over og hente en sluptruk. Skar. Hvor? Altså... Hvad? Nå. Skal vi gætte på, at der var en... Der er måske en af... Men hvorfor tager du ikke nogle raketter ved siden af? Hvad altså... Hej, spillet hedder os. 8. Oh shit. Og den ene er low. Det er en laser, den her. Åh, en laser på den anden. 5. Let's go. 100, nice. Jeg kan godt lide den her. Det er sådan en dum vum. Wait. Han der. Upgrade. Yay, jeg fik den farve, jeg allerede havde for mig. Nå, jeg fik noget bedre. Det er fint. Er det en person, eller er det en fakkel? Stærkt. Jamen, prøv at se, hvor du sidder. Altså, de der er sådan på kanten der. Correct. Den er... Oh, Jimmy. Jamen, vi... Jeg kaster bare lige med begge to der, ikke? 33. Altså... Det er svært at regne, hvor meget jeg rammer ham der. Men altså, jeg rammer ham en del gange for 6. Ja, han er ved ham der. Oh, au. Øj, du blev ramt. Ja. Ja, de kan selvfølgelig også se en af hvor du er. Ja, det er det. Skal vi bare komme væk der 17 sekunder? Ja, lad os. Hallo! Jeg gør ingenting! Rammer! Åh, oh, den medkit der. Skulle lige have sådan en. Jamen, jeg har 3 stykker på mig. Der er en sniper der. Jeg har en sniper. Altså. Jamen, det har jeg. I os våben. Wait. Wait, what? Wait, har du åbnet det en gang også? Jeg har åbnet det. Jeg har fået loot allerede. Dobbelt drop, men kun et våben. Og det er en sniper. Og det har vi allerede. Yeah. Men det kan godt være, at jeg lige tager den
få det. Jeg tager den her med ind. Så, ja, det er det ind. Så gør vi lige sådan her. Så er med. Ja, de sidder herinde. Oh, de kæmper mod nogen. What the fuck? 30 big damage. Nice. What the... Så kom ind her! Hvad fanden sker der? Next! Oh my god! Ja, det kan noget det der. Det kan jeg godt lide. Ja, det her sidder vi der bare. Hvad er problemet, vi skal ud? Fuck. Nej! Misklik! Misklik! Oh my god! Okay, det er ikke kun taget af zonen lige. Jeg kommer igen. Jeg fik et chok, da du trykkede på den, for jeg troede, der kom en. Mange ting, man ikke kan bygge ved her, det er lidt sjældent, ikke engang. Kom ind på lageret. Wow. Tog min væg første gang. Jamen, sådan er folk i det spil her. Det er ikke så fedt. Og der kan jeg ikke bygge. Okay, 48. Oh, fuck. Okay, det er shark lort. Det er lortsted fight. I sidder bare og kaster healing ned under. Nok ind. Jamen, de ved også, jeg skal ud. Oh my god. Ja, jeg kunne ikke komme ud af lageret. Gå med lager. Nu kan vi simpelthen lige stå i ryggen af vores eget lager. Det er ikke så fedt. Der kunne jeg så ikke sætte det. Oh, fuck! Og de er samme skin på. Okay, kan jeg sætte launch på det her? Nej, det kunne jeg ikke. Okay, Shark. Jeg har aldrig fejlet på Shark, siden det lavede om. Det, altså, der er så mange steder, du kunne bygge der. Det var forfærdeligt. Og de har samme skin på, det er det, forvirrer mig. Fordi de var ikke på hold. Men jeg synes, at jeg så den, og så var der en anden lige pludselig. Okay. Jamen, når alt det, jeg frygtede ved at være på lageret, det skete. Ja, det... Jeg kunne komme ud. nu synes jeg, at vi leger kønneske kanon shotgun-leg igen. Det kan jeg altså ikke lide. Det er den bedste leg i verden. Nej, det er det ikke. Det er jeg ikke så stor fan af den. Den shotgun. Den kønne. Det er der. Havde du nogensinde overvejet at kalde dig selv for Kong Kylie? Nej, Kønne og Kylie, det lyder som hinanden, og så... Fordi Kong Kylie er en ting, og så... Nej, det har jeg sgu ikke. En nok. Prøv at få liv om der. Ja. Jeg vil ikke lige meget lige. Ja. Det er så dejligt, når man lige skyder dem igennem. Det kan altså noget. Jeg har altid fået noget i kornet. Og nord, syd... Ja, direkte syd også. Vej ind mod kornet. Eller hvad? Jeg var alene. Nå, prøv at mærke det der. Det bliver spændende. Det kan jeg ikke, det her. Nej. Jeg bliver nødt til bare at hoppe i hovedet på nogen, for ja, det kan jeg ikke få liv. Jeg sidder fast i et fucking skib, og jeg dør her. Ja, jeg sidder fast i en båd. Det er fedt. Ja, det er jo heldigt sted. Meget fast sted at sidde fast. Jeg er fucking sneaky ham der. Jeg har en grøn, ikke? Nej, ninja. Dan. Okay. Tell me, man. I know. Tell me why. Ain't nothing but a heartbeat. Tell me why. Det lyder som om, at du kan ikke nummer sådan der. Wait, what? Now I can see that we're falling apart. In a cookie, we used to. Yeah, no matter the difference. Hine, I want open. You to know that deep down inside of me, you are... Ja, kom om. Jeg gider ikke. Der er nok grønt i den der kiste, det er lige meget. Ja, hvad? Nå, der kommer... Nå, ja, det er rigtigt. Der er sådan nogle... eller andet... Den her. Okay, what a clue. Kan man bare finde en forstørrelsesglas? Jeg ved godt, hvem det er nu. Fordi det er forstørrelsesglas, eller? Ja. Hvad er det så? Det er... Det er dig, fordi du er lille. Jeg er sgu da højere end dig, ikke? Det kommer an på, hvor høj du er. Jeg er 1,79, 79 eller sådan noget. Der står
1,78 på mit pas. Nå, okay. Jeg vil gøre stoppe mit pas, faktisk. Men det er jeg ikke. Nå. Men det er det, man går ud fra, er det ikke det? Jamen, så skal jeg lige kigge mit pas, kan jeg godt se. For jeg vil tro, jeg er 1,85. Wow. Touch upgrade. Og der... Jeg bliver ved med at slå på tre ting, og jeg har fuld tre. Hvor er der clues? Oppe i dig. Kom, vi skal der, videre. Der har jeg fundet et clue. Jeg farmer lige til fuld match. Jeg bliver bare med at drifte. Okay. Så skal du synge den der. Deja vu. I've been in this time before. On the street. And I know it's a place to go. Hopefully new. And the source is a mystery. Standing on my feet. It's a hobby. Nej. I choose to be. Hvad så? Det er et nej for mig. Det er sgu da en kongesang. Nogen kan synge den konge. Ja, altså hvad mener du? Mine høje toner, de ej. Det er ikke bare bedre. Jeg ville ønske, at du havde samme filter, som jeg havde på. Men nu kan jeg også være med. Det er faktisk rigtigt. Jeg skal passe på, hvad jeg starter. Oh shit! Nå, den er en. Nice, det skal vi jo over på, så jo. Det skal vi da i hvert fald. Ham der, det er din mand, Kytte. Ja. Oj. Det er jeg kaldet det der. Men hvordan snipede jeg en? Nej, det var ham, jeg... Nej, godt. Jeg har ikke nogen sniper, og jeg har ikke skudt efter nogen, Kytte. Jeg tror, det... Har du ramt ham, der var nok, måske? Det var, så må jeg have det været med bilen, da jeg kom klar over i parten. Ja, det tror jeg, du... Ja, det må det have været. Men hvorfor står du snipe? Nej, det er fordi, jeg sniper ham. Nå. 105 par med. Men jeg er jo ikke dig. Så er det. Nu skal jeg jo ikke... Nej, nu går det helt galt. Panik! Too many options! Oi, fuck dem. Okay, jeg kan godt være, at smide Bix til sådan en minismester her. Jeg holder bare Bix og minis. Gør. Sikkert en masse skars der. Jeg lever stadig med en grøn af jer. Yes, stupid. Jeg tror ikke, der var en skar. Er det ikke det? Okay. Jeg har kun blå ære, og den har jeg haft siden morgenen. Var med, så. Der var en skar. Ja, nu ved jeg. Wait, jeg skal have den der skar der. Tak. Jeg knockede en. Jeg får mark? Nogle vanvittige kills. Okay. Jamen, så skal vi bare ind, jo. Jeg fik dem op fra. Nej, han har ikke kommet op. Det var altså... Det var sgu et godt kill, du fik der nu, for det synes jeg... Vent. Hit him with the 200 IQ! Hvordan? Skød du... Når du skød efter mig en gang, eller sådan noget, ikke? Og så hoppede han ned. Jo, jeg har smadret en af deres bygninger, inden du åbnede droppet. Jamen, der var også pres på. What the fuck? Jeg tror, det er for dengang, vi launchede. De begyndte at skyde efter os. Så han måske meget gerne skyde efter os. Og så var der en kant. Af mit umiddelbare bud. Det sagde du godt spillet, mand. Ja, det er nok en af de bedste kills, du har fået i dag, faktisk. Det har været et vigtigt kill i hvert fald. Den der... Det der op ser mærkeligt ud, når det ikke lå det ind. Det kan jeg faktisk markere. Det der. Ja, det ligner sådan... hvad hedder det? To katte, der kigger hver sin vej. Ja, eller bare én kat, og så det er halen, den til siden. Den til højre. Så halen er højere end hovedet? Ja, den er... Ja. Det finder sådan, når den sådan ligger lidt ned, så viser mig sådan røven frem. En twerk? Nej, jeg ved ikke. Twerk, ja. Der er nogen, der har lavet base her. Det er tidligt. Oh, wait! Det er nu fedt, der er. Han er bare instant angle, eller hvad? Åbenbart, det er så længere, han tænkte det her. I did not know that was a thing. Okay. Okay, værsgo. Hvad så? Altså, det er ikke lige det guldvåben, jeg helst vil have, men jeg fik en her, og så kan jeg lave en bøs, det er fint. Hvad er jeg gør med? Nok? Nej, ham her, han har 1 HP. Og han er first, bare, ja, selvfølgelig gør han det. Fuck, jeg er first, eller second mate. Bitch. Jamen sådan det... Har du et launchpad? Ja, kan jeg nå at rebuke det kamp? Er den ikke inde der? Den står på broen.
Jeg skal op ad det bjerg der. Så fuck you game. Det ramte rigtig meget. Ah, der var noget så godt eller andet. Jeg skal op ad et bjerg med 100 mats. Det kan man ikke. Det skulle unlocke. Hallo? Hallo? Nej, jeg så det ikke, fordi jeg laggede for meget. Oh. Jeg kunne ikke se det. Jeg tror, det bliver nødt til at være sidste for mig, fordi det lagger for sindssygt. Altså, så holder du nu, eller tager du mere? Nej, jeg bliver nødt til at holde her, tror jeg. Altså, din sidste fight, efter du tog launch paddles, der kunne jeg ikke følge med. Nej, vi er bare bæster jo. Ja. Yeah. Du er simpelthen nødt til at få netproblemer for at nerfe dig, altså. Ja. De kalder også Fortnite-spillerne. Guardian. Ja, kæmpe Guardian.